Så Marie var på en blæsende tur til Odsherred. Her indvidede hun børnekunstprojektet GeoKids i Danmarks første geopark. Børnene fra Odsherred skoler satte deres lermasker på stænger og skabte Danmarks største lermaskeskulptur. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg var meget glad for at være aktiv med børn, og jeg synes, det er et rigtig godt initiativ, og de får en bedre forståelse af naturen, som omgiver dem. Prinsesse Marie satte sig sammen med en gruppe af de yngste børn og skabte også sin helt egen lermaske, der senere bliver sat op i parken. Men var hun helt tilfreds med sit arbejde? Ja, det ved jeg ikke faktisk. Jeg har brug for... Ja, børn inspirerer mig. Jeg fik ikke tid til at se alle masker, men jeg ved ikke, om jeg er tilfreds med min maske. Jeg håber, de er i hvert fald. Prinsessens blæsende dag sluttede med en 2,5 km lang vandretur med de største skolebørn langs med højderyggen for istiden i Geoparken. Fantastisk landskab. Virkelig smukt. Og en sjov vandretur med blæsevejr. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.